Nu er der kun en uge tilbage af Bispesynoden, så jeg synes, det var på tide måske at sende en lille beretning hjem. Også selvom nogen sikkert har fulgt med i, hvad der er sket. Dog siver der ikke så meget ud, fordi at der er jo et forbud mod at give videre, hvad der er blevet drøftet under synoden. Men ikke desto mindre har der været mange spekulationer om, hvad synoden medfører, hvad der foregår på den. Vi var nogle stykker, der, da synoden blev lanceret, måske var lidt tøvende over for projektet, ikke af frygt for noget resultat, ikke fordi vi synes, det var en dårlig idé, men fordi det ikke virkede så konkret, og måske kunne virke vanskeligt at omsætte på nogen måde. Men vi har jo alle sammen erfaret i vores bispedømme, at synoden projektet blev vel modtaget, og der blev gjort meget ud af det i de enkelte menigheder. Og nu efter at have deltaget i synoden i 3 uger, kan jeg også kun sige, at det har været en meget positiv oplevelse. Begrebet synodalitet som emne kan måske virke lidt tåget, men det drejer sig netop om at lære at tale sammen, på trods af de modsætninger, der måtte være. Vi sidder for det meste i grupper omkring runde borde og drøfter de forskellige spørgsmål, som synode og sekretariat har lagt op til. Og det har været en meget positiv erfaring at høre, hvad der foregår andre steder, hvad der bekymrer katolikker andre steder i verden, hvad der også sker gode ting rundt omkring. Og når vi så har skulle beslutte en udtalelse, så er det altid foregået enstemmigt. Og det skyldes sikkert, at en vigtig del af synodets agenda er inkludering af bøn og stilhed. Vi startede med en retræte, før synoden begyndte, i et center uden for Rom. Det rigtig gode oplæg af den tidligere general for Dominikanerordenen. Og så er forløbet også under synoden, at samtalerne jævnligt afbrydes af bøn og stilheden. Så jeg er overbevist om, at det er det, der har været med til at bære synoden igennem. Og selvom vi ikke er færdige nu, så og vi ikke skal være færdige, fordi det er jo kun første halvdel af en synode, som først afsluttes til næste år, så er sporene lagt ud for en god dialog, tror jeg. De varme emner bliver, og det bliver også taget op indimellem, men det er så et projekt for sig, som det ikke er synodens opgave at træffe beslutninger om. Så jeg er fortrøstningsfuld og ser også med glæde frem til den sidste uge, vi endnu har for os. Ja, kære katolikker i Danmark, jeg er også meget glad for, at vi kan sende en kort hilsen til jer her fra taget af vores tagterrasse ved Peterskirken i baggrunden. I det hele taget er det en kæmpe stor begivenhed for mig at være med her på en bispesynode, hvor for allerførste gang ikke kun biskopper er med, men også lægfolk, blandt dem også en del kvinder. Så det er for mig at se at skrive også noget kirkehistorie her i Rom. Selve synoden har gjort kæmpe stor indtryk på mig, især på baggrund af, at vi har både samtaler ved de runde bord, som er præget af en kæmpe stor respekt og ja, en kæmpe stor iagttagelse af, hvad den enkelte har at sige, uden at der kommer diskussioner og store debat ud af det. Man er indstillet på at lytte til hinanden og så i fællesskab finde til en fælles konklusion. Jeg kan virkelig forestille mig, at det er en god måde at bringe med hjem. En metode, som vi også kan bruge i de forskellige runder, vi har i vores kirker, i vores menigheder, i forskellige råd, vi har i bispedømmet, sådan at vi kan være med også som lægfolk i, hvad vi kalder her, decision-making processes, at hvor man forbereder den endegyldige beslutning, som man skal tage. Vi er nu kommet tæt på afslutningen, men som biskop også kom ind på,
Det er en meget vigtig del. Vi kommer nu ind i den sidste uge, hvor der også virkelig skal afgøre dokumenter, hvor vi skal stemme om dokumenter. Så vi er fortsat glade for, hvis I alle sammen ledsager os og hele synoden med jeres bøn. Og så kan jeg også sige, at jeg er meget glad for at komme hjem til Danmark og møde jer. Tak.